Okay, hvis du fik at vide, at du havde 12 fester at vælge imellem, hvad ville du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg ville hæve lidt penge på min fars konto, løbe ned og lave den tøs, jeg altid har tænkt på. Vink, når jeg så en romer. Hallo. Jo, tøsen er ny, og hun er klar på min fallers. Så vi forbudt for at ringe til politiet. Søg ned mod B5, glem alt og nyde livet. Jeg ville ringe til gamle venner og kærester, fortælle dem, at de skulle join mig der hvor jeg er. Se mig om og rumeriet og sige, hey, det er cool nok. Hårdt tilbage, jeg er nud og volumen nok. Jeg vil give en fuck, hvorfor jeg var her. Bare fest, nyde at det var. Jeg ville samle store Cæsarens damer op og feste videre mod B5 i en samlet flok. Så ville jeg tænke på, om jeg havde trusser på igen, eller om de mund stadig lå i Cæsars hjem. Jeg ville parkere hesten midt ude på vejen, bruge mit dankort, som festen var mit egen. Alle ville smile, bolle med hinanden, vindruer og kæmpe orgie på stranden. De til min lærer, jeg er stolt af den, at de skulle forstå, hvor meget vi kan lære af den. Jeg ville sige til min mor, far jeg sover hjemme, mens jeg tæver Bertha med min store fede lem. Fortæl mine rummer, at jeg tror på, at B5 bliver vildere, end man kan sætte ord på. Find mine rummer og sige til hende, at jeg har lyst til at leve videre i hende. Når solen vil gå ned over riget, mens jeg spiste den sidste drog, drak et sidste glas rødvin, vind i kransen, ingen trusser på. Rummeriet, fest den der ovenpå. En fest at tage, 2 de gør det, B5 der sker det. En fest at tage, 2 de gør det, B5 der sker det. En fest at tage, 2 de gør det, B5 der sker det. En fest at tage, 2 de gør det, B5 der sker det. En fest at tage. Vi er tilbage nu.